Altså, det er ikke blevet rådent endnu. Der er ingen steder, man går igennem. Ja, nemlig. Der er bare en hår. Ja, det er perfekt. Ja, og der er et lille lag sne på. Ja. Og solen skinner, og det er helt stille. Ja. Men det er jo spørgsmålet, hvor længe der går, inden den bliver... Ja, inden det bliver blødt. Ja. Ja. Ja, det er ikke sikkert, man får ret mange andre dage end det her. Ja, det ser godt nok noget stenet ud deroppe. Ja, det gør. Det gør det. Men altså, ja, det er jo det, om du kan køre ordentligt igennem, ikke? Ja. Men ja. Det ser vi til. Ja. Det er sådan en fin klip her. Ja. Ja, det er dejligt. Det er tempereret. Ja, det er det vel. Der er også noget gletsjer der. Det gør vi så. Fint stunt. Det har jeg aldrig prøvet sådan her. Nej. Så godt.
går meget godt, når det er fladt. Sjovt terræn, ikke? Jo, men når det begynder at køre nedad, kan vi ikke komme ned igennem det. Nej. Vi må udenom. Må du ikke køre for stærkt, mester? Jeg gider kun løbe på ski, hvis du filmer mig. Bedre forhold får vi ikke. Nej. Jonas, hvordan synes du selv i går? Nu har du stået 30 km i dag. Jeg er knap, men det er en ren fornøjelse. Tror du ikke bare, det var noget af det her vand, vi kunne høre op mellem stenene, der løb under sneen?
hold kæft. Fin sideplads, ikke? Jo.